lavet den her video, fordi vi ikke nåede at blive færdige med den over i skolen. Og den her video er lidt anderledes end de andre år, de har lavet over i skolen. Tarzan og Bianca, den store er Tarzan, og den lille er Bianca. Og jeg elsker dem rigtig højt. Og jeg er tilbage. Den her hedder Betty, og det er en af de sødeste i stalden. Brick, han er den største hest i hele stalden. Den hedder Guldlok. Efter du har givet hestebolcher. Mormor og morfar, Annie og Werner, de bor lige over for mig. Her bor jeg, og vi skal til at male. Det er derfor, der er så mange forskellige farver. Og vi er ikke helt enige i, hvilken farve vi skal have. Jeg synes, den der er helt lys rød, og min mor, hun synes for den i midten. Men over i klassen, når I ser den, så skal I lige sige, hvad for en der er bedst. Jeg er meget sulten.